Jeg står med en træls følelse med at tabe 3-0 til VSK i sidste træningskamp. Det var selvfølgelig ikke den måde, vi havde håbet preseason sluttede på, men nu skal vi selvfølgelig kigge på indholdet, også på video herefter, men min fornemmelse er i kampen også, at vi laver rigtig mange gode ting og rigtig mange gode gennembrud, og mange af de aftaler, vi har lavet inden kampen, dem holder vi os egentlig til. Og så er det selvfølgelig pisseirriterende at tabe 3-0 og ikke få scoret, det jeg egentlig synes, vi havde fortjent. Jamen, vi havde snakket om, hvad der er muligheder, når vi møder de her hold, der gerne vil presse højt og gå mand i forskellige faser i løbet af det. Og så havde vi også meget snakket om, at jeg skal klare til den her det sidste, og så man kan blive klar til på lørdag til en vigtig kamp. Og så er der også, vi har jo mange gode spillere på holdet, så der er også mange, der viser frem i dag, men også nogen, der står på spring, hvis alle ikke er helt klar. Så det var også noget af det, vi kunne se i dag. Jamen, det er småskader, vi har fået i løbet af ugen til Kirsch og Lunding, og vi forventer, at de kan komme i spil også på lørdag. Og jeg siger, det tror vi også. Vi skulle til at skifte ham alligevel, og så var der ingen grund til, at han lige skulle prøve 5 minutter grund på den ankel der. Så altså, det var vel her i mandags, hvad det var første gang, hvor alle de var på banen, og det ser også ud, som om vi har næsten alle klar til på lørdag, så det er fedt.